Hej Sara. Hej, og velkommen til Syddansk Universitet. Nu vil vi tage rundt på Odense Campus. Når du bliver studerende på campus i Odense, så har du mulighed for at benytte dig af en masse faciliteter, og så er der et rigt foreningsliv, man kan deltage. Velkommen til atletikanlægget. Her kan man dyrke noget motion og løbe en bitte tur, hvis man lige føler for det. Hvis du har haft lang forelæsning, så kan du skulle ned og få en dukkert i campus svømmehal, hvis ikke den bliver brugt til undervisning. Campus har også et bibliotek, som er åben 24/7. I biblioteket er der også noget, der hedder FabLab, og der kan du blandt andet benytte en green screen, hvis du vil have nogle fede effekter på din video. En anden del af FabLab er de her 3D-printer, som står nede på biblioteket. Så kan du passende gå ned og printe mors fødselsdagsgave. Campus har også deres eget fitnesscenter, hvor du kan melde dig ind for 89 kr. Om måneden. Her kan du så benytte alle maskinerne og tilmelde dig holdtræning. Og når cyklen driller, så kan man bare hoppe herned og få hjælp. Så er vi kommet nedenunder, også bogstaveligt talt, fordi vi er kommet til SDU's egen fredagsbar, som hedder netop nedenunder. Baren har åben hver fredag fra klokken 2 til 11, så hvis du har lyst til at tage herned for at slå dine venner i en omgang beerpong eller noget bordfodbold, så er det lige stedet. På Syddansk Universitet har man mulighed for at blive en del af en masse medier, hvor man fx kan lave tv eller du kan lave radio, og så kan du så også skrive. Universitetet har også deres helt egen boghandel, hvor du har mulighed for at købe alle de bøger, du måtte have brug for til dit studie.